Jeg elskede din mor meget højt. Jeg kom for at se hende igen. Jeg kan huske, at du fik hendes øjne. Gong, vores kokkeelev på andet år. Ham kommer du nok til at arbejde lidt sammen med. Hej. Hedder du Gong? Fordi det er hans kælenavn. Okay, og hvad er hans rigtige navn? Ved du det? Ja. Ja, han hedder... Alex. Nå, du har mødt Gong. Har du nogensinde elsket mig? You want a beer? No, good thanks. You know what? I'd like a beer. Here you go. Thanks. Cheers. Cheers. Har du noget, du gerne vil sige til mig? Nej. Du ved ikke rigtig, Elisabeth, vel? Jeg synes, du skal slå op med den der nar. Han mener det jo ikke. Måske vil bare lige gå om det, ikke? Kom nu, mand. Det gider jeg kraftedeme ikke at høre på. Hold mit brød. Ja. Pas på det. Jeg er kraftedeme. Nu skal jeg kraftedeme på her. Ja, igen en rigtig nem mening. Og den kommer op på strakt arm. Lad os se, hvad dommerne siger. Hvor stærkt. Ja, det så lidt ud. Og der kommer i hvert fald 2 hvide flag op her.